Jeg har valgt at tilmelde mig sommerskolen, fordi jeg var nysgerrig på, hvad pels kunne, og om at lære mere om det. Det der, det talte til mig. Det var bare mig, det søgte. Måske ikke lige med hensyn til alderen, men også alt andet. Det var simpelthen så spændende. Så var jeg nysgerrig på at se, hvordan dyrene ser ud i virkeligheden, og hvordan de bor eller lever. Man kunne se, at dyrene, jamen, de lå jo bare sov med åben mund og polyper og slappede af, og det var helt vildt hyggeligt. Jeg har en masse pelse, gamle pelse, som jeg har fået af min mormor og hendes veninder, som jeg har syet om og eksperimenteret med. Der er tit folk, de kommer og vil have forandret en pels med mig, og så vil jeg kunne hjælpe dem med at lige opdage den lidt, gøre den lidt mere spændende, gøre den til deres pels frem for mormors.